selv, skat. Wow. Hvad er det? Jeg har fået den med trækår. Hvad for noget? Med trækår. Til når vi skal nævne grænser hen, bajer og bum. Kom nu, det bliver så glans. Suzuki Celerio. Usædvanligt meget plads, aircon og bluetooth for kun 90.000. Ja, så fås den også med jydekrog.